Mit hår før og efter Anthony. Anthony er netop kommet til Danmark, og det skulle gerne være lige herinde i normalt. Så lad os gå ned. Jeg tror, jeg har spottet det. Jeg skal finde ud af, om jeg skal have Healthy eller Deep Moist. Men som hvad jeg kan forstå, er den her til lidt tyndere og frizzy her, og den her til lidt tykkere hår, som har brug for fugt. Og jeg tror, jeg skal have Deep Moist. Det her det er altså det mest sælgende produkt i Japan med hårplejeserien. Nu er jeg kommet hjem, nu er vi i bad og får prøvet produkterne på, men inden synes jeg lige, skal se et før af mit hår. Før? Anthony har mange benefits. Den her den går for eksempel ind og renser gentle, men stadigvæk giver en kæmpe hydration til ens hår. Og ligesom skaber en god balance i håret, og den her serie ligesom med til. Deep Moist er lavet til at rigtig gå i dybden med at hydrate, men den her går for eksempel også ind og forstærker ens hår igen, og styrker håret igen. Over 90% af indholdet i de her produkter er altså bare med til at beskytte håret og hydrate det og reparere det igen. Den her olie gør altså også, at mit hår det føles helt vildt blødt, samtidig med at det ser mega shiny ud. Her er efterresultatet, og som I kan se, ser mit hår en del anderledes ud end før. Jeg har altså prøvet produkterne for første gang, og jeg er positivt overrasket. Jeg er normalt rigtig sådan striks med, hvad jeg putter på mit hår. Jeg føler virkelig, at det ser sådan meget mere sådan glansfyldt og fugtet ud, som jo er det hele point med den her serie er. Så hvis du også godt kunne tænke dig at især prøve at få dit hår fugtet fuldstændig igennem, så synes jeg, du skal hoppe i normal og se, om det er noget for dig.